En af Danmarks nye nationalparker, det bliver Kongernes Nordsjælland, hvor Gribskov og Esrum Kloster jo kommer til at spille en central rolle. Og at det hedder Kongernes Nordsjælland, det er der rent faktisk en god idé i, fordi det er jo heroppe i Nordsjælland, at diverse konger altid har boet om sommeren. Og Gribskov, det var jo her jagterne, de fandt sted, de store kongejagter. Det var kongernes legeplads. Blandt andre Frederik den anden. Han byggede nemlig en hel kanal igennem Gribskov, og hvorfor han gjorde det, det skal vi have historien om her. Der er mange andre synlige beviser på de kongelige aktiviteter, hvilket man kan høre mere om i anden del af serien Historier fra Gribskov.